Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra Marel. Jeg har fat i en super lækker og let ballerina. Den vejer næsten ingenting. Den er lavet i sådan et tekstilmateriale med masser af huller i, så der er god udluftning i den. Meget, meget fin og flot i farven. Der sidder lige skind her på snuden, hvor den bliver mest slidt, og lige her på hælkappen. Der er elastik over remmen her, så man nemt kan justere den, og den sidder altså godt fast på foden. God fast hælkappe. Og indvendig er der en aftagelig sål, hvis man vil bytte den ud med sin egen. Men altså kan man jo lige tage den op og lufte den. Skoen her er opbygget med en Q-formsål, som er specielt lavet fra Marel. Det er lavet til kvinder, hvor den går op og støtter ekstra om svangen, men også går op og støtter på ydersiden, så man ikke kæntrer til siderne. Derudover har de ekstra støddæmpning på hælen og under forfodsknoglen. Og sålerne selvfølgelig støder op spæren hele vejen over, og de er enormt fleksible og bløde. Så skøn her på, hvis man skal gå langt eller stå meget. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.